tid mere. Målmanden er klar. Du kaster sådan en slow motion. Det var godt. Godt taget, målmanden. Fint. Godt. Er du klar igen? Ja, ja. Så kommer løbet her, så skyder jeg. Flot. Ej. Altså sidste gang, så sagde du altså noget om Zlatan Ibrahimovic. Ja. Det går jo også hurtigt. Skal han ikke have en lille pause ind imellem? Det er nu. Ja, det er godt taget. Det var flot, ja. Meget flot. Øj, Der skulle tæt på. sejt. Nå. Ja. Okay. Kom vi hurtigt. Ja, meget hurtigt. Okay. Ej, det var fint. Mål. Nej, der var mål, ja. Ja. Jeg troede, han havde den. Hurtigt. Hej. Hej, Niels. Sådan. Godt kendt dig. What are you doing? Jeg spark du godt op. Øj. Ja, godt grebet. Nå, må ikke vi snart har fået nok i kassen? Hvad? Jeg synes ikke lige startet. Hvor længe skal den køre? Okay. Så nu stopper jeg.